Men vent, min pige. Sådan leger vi ikke. Jeg vil selv tage ud til dværgernes hytte, og jeg vil forklæde mig som heks, så ingen vil kunne genkende mig. Til værket. Med trylleord forvandler min skønhed jeg til hæslighed, dronningekåben til en ussel tiggers pjalter. Mumiestøv vil gøre mig gammel, min klædning sort som den mørke nat. Min skønne stemme vil skåre og skratte som en heks. Mit hår bliver hvidt som angstens skrig. En virvelvind skal opflamme mit hals. Et torden brav. Indvig min drik. Din grav, Snevise, din grav, dig venter. Mine hænder! Mine hænder! Min stemme! Min stemme! Hvem vil genkende dronningen? Og nu... den skønne prinsesses døs. En død i skønhed. Men hvordan? Det forgiftede æble. Den evige søvn. En bid af det forgiftede æble. Og hendes øjne lukkes for altid. I den evige søvn.